Hvad så alle sammen? Chance Boys tilbage? Ja, jeg kan ikke se noget lige nu her. Og den video den hedder Touch My Body Challenge. Og hvad går den ud på? Den går ud på, at Mads og jeg, vi skal have bind for øjnene. Og så skal vi ikke have bind for øjnene, skal tage en kropsdel, f.eks. en hånd. Ja, eller røv, eller, ja, eller fødder, eller næse, whatever. Eller dit eller og så skal, og så skal den person, som har bind for øjnene, gætte det der. Lad os bare starte så. Ja, men der er starte. Ja. Så må det jo så være. Okay. Klar. Ja. Nej, det skal jo ikke røre. Vi må vel lige så cheating. Må man ikke røre? Jo, du må ikke røre. Du må ikke forsøge mig, vel? Nå, okay. Hvad så? Okay. Ja. Alpu. Ja. Hey! Okay. Hey! Lange fingre. Nej. Lange fingre. Nej. Er det ikke fingre? Nej. Nå, der er en lille finger. Det er en små lille finger. Oh my god, man. Den failede jeg på. Læber. Ej, jeg kom til at finde dig i læben. Bitch. Kan du se noget? Nå, bitch, kan du se noget? Okay, er du klar? Ja. Okay. Røv. Ah, hallo! Det er svid! Du har ikke engang røv, men det er så lige meget. Nå. Okay. Jeg kunne mærke, at du rejste op. Jeg rejste bare ikke op, men ja, det er så lige meget. Kom med en hånd. Hvem? Hvad for en af dem? Er det? Tommelfinger. Ja. Okay. Kom med en hånd. Tær. Men det er jo hele. Slash fod. Ja. Men det er det samme, jeg rørte jo dine tæer. Okay, nu med din hånd. Tungen. Okay, nu med din hånd. Tænder. Okay. Okay, klar? Ja. Kom med din hånd. Kom nu med din hånd. Ja. Okay, kom med din hånd. Yes. Ja. Bukser. Nej. Hofte. Nej. Hvad så? Ja, hvad er det? Det er din side. Din side. Okay. Jeg tror, du fik alt rigtigt. Nej, du fik en forkert, gjorde det. Det ved jeg ikke. Det står 1-1, ser det ud til, fordi ingen af os har fået. Jeg har fået en forkert, hun fik også en forkert, tror jeg det var. Nej. Hvad var det? I thought it was boob action. Stop! You violated the law. Pay the court a fine or serve your sentence. Du kunne bare lade være til det. Slap my bitch up. Boo! No. Au! Det var hænder. Det var hænder. Nej. Okay. Klar. Ja. Hals. Ja. Pande. Ja. Det er næse. Okay. Hvad skal jeg? Fod. Ja. Tær, hvor jeg får slags hæl og sådan noget. Okay. Knæ. Ja. Jeg ved så mange ikke mig. Skoloplexus. Nej. Jamen, det er et barm, det her, det ved jeg godt. Mm-hmm. Men det er sgu ikke sjovt plads, for det sidder her nu. Ja, der. Bish, please. Det er babser. Mhm. Okay. Hvad så? Tunge. Røv. Jeg tror, du havde en behåret røv. Nå. For et sted med dem får du blot til at røre. På nani.
Mave? Ja. Hofte? Nej. Det ben? Ja. Jeg gør sådan her. Hvad var det, tror du? Fordi gammel, ulækker og sur ud. Nej. Jo. Nej, det var min røv. Nej, det var... Okay. Jeg kunne godt mærke, det var din fod. Okay. Nej, hold op. Okay. Nej, det var taget bukserne ind. Nej. Ja, yeah, you wish. Kom med din hånd. Hvorhen? Kom nu bare med din hånd. Hvad er det her? Det er en ryg. Ja, men hvad er det her? Det er lind. Ja! Jamen, jeg vidste ikke, du ville have lind, jo. Okay. Kom med hånd. Hvad er det her? Det der. Ja, hvad er det her? Hvad er det her? Bicep. Nej, hvad hedder tricep? Nej. Ja. Det er helt på forskellen. Okay. Hvad er det her så? Der. Nej. Der. Ja. Det er bicep. Biceps. Biceps. Ja. Jesus. Okay, kom. Hår. Nej. Hvad er det så? Ører. Nej. Nakke. Nej. Hår. Du har sagt hår. Jamen, jeg ved ikke, hvad du har med. Hvad er jeg har på mit... Hvad er det, jeg har på hår? Voks. Hvad er det, jeg har på hår? Ho. Ho. Godt så. Altså, mand. Okay. Hvad er det, jeg tænker på? Okay, kom ind hånden. Øj. Ja, okay. Er det? Ej, din næse! Ja. Okay. Nej, ikke mere. Åh, nej. Hvor går du hen? Nej! Jeg vil så rar! Kom i din hånd! Nej! Kom i din hånd! Nej! Kom. Nå, okay. Hvad er lugt i lunden? Ja. Nå, nu træder du ikke på filmen igen, vel? You wish. Okay. Kom i din hånd. Ja? Hvad er det her? Det er skulder. Det er det skulder. Det er skulderen deroppe, men du var der, når du rørte. Skulderbladet. Ryg. Ja. Ja. Det var rigtigt. Min trøje på. Ja. Jeg spider ikke trøjen. Hvorfor ikke? Det er jo en helt anden leg. Nå. Hallo. Nu kommer du min hånd. Hvad er det her? Det er din mandepus. Strafpoeng. Det er mandepoops. Strafpoeng. Okay, er du klar til den sidste? Ja. Næst sidste. Der er bukserne rigtigt. Hvad? Kom i hånd. Ligger ned. Nej, ikke der. Skridtet. Nej. Det er nummer. Kan lige have en numse igen? De kugler! De sorte kugler! Nå, så er der ikke mere at sige end subscribe. Hey! Subscribe til den her video. Like den her video. Giv en altid konstruktiv kritik. Vi kan altid bruge konstruktiv kritik. Og så er der ikke mere at sige end Katrine, fjern dig. Så er der ikke mere end at sige end... Så er der ikke mere end at sige end... Challenge boys!